Har du et fritidsarbejde? Ja, jeg arbejder som sportmaster. Er det nærliggende? Ja, jeg bor tæt på stationen, så jeg har hurtigt til arbejde. Det tager mig et kvarters tid. Hvordan fik du jobbet? Jeg gik og afleverede en ansøgning, og så kom jeg til jobsamtale. Og så senere der ringede jeg så til sportmaster selv, og hørte om jeg havde fået jobbet. Det havde jeg så. Er du glad for at arbejde der? Ja, jeg har et godt arbejdsmiljø. Jeg har nogle gode chefer og nogle gode arbejdstider, og generelt alle mine kollegaer er rigtig søde og rare.